Kender du det at føle sig udenfor? Det er som at drukne. I stilheden. Og mørket. Man kommer længere og længere ned. Indtil man ikke rigtig kan trække vejret længere. Man føler sig udelukket. Anderledes. Fortabt. I vores samfund er det ikke godt at skille sig ud. Det er bedst blot at være som alle andre. Ha' den samme stil, den samme latter, det samme liv. Der er ikke plads til mine slags problemer i den ensomme verden. Ikke plads til at dele dine følelser og tanker. Ikke plads til at være sig selv. Jeg er bange. Hver dag. Bange for at være anderledes. For at skille mig ud. For at komme i skole. Og alt sammen fordi jeg ikke har det, som alle andre har. Smykker. De er kun populære på grund af dem. Viser dem stolt frem på deres blanke skin hver dag, som intet andet end en statuserklæring. Kunne det ikke bare være anderledes? Hvorfor kunne jeg ikke være som de andre? Med alle deres mærketøj og smykker? Hvorfor behøver jeg at gemme mig og have mit image ren, når det alligevel er alt for svært at spørge om hjælp og få det bedre? Hvorfor ikke bare smadre det hele? Lad mig selv falde helt ned i dybet for at drukne. Og vise dem, hvem jeg rent faktisk er. Hvorfor ikke bare give slip? Drukne i mørket. Og endelig slippe af med angsten. Men den smerte, der fylder mig indeni, den er kun fysisk nu. Smykker for at blive accepteret. Så er det smykker, jeg må få. Jeg går nok nu.